der er en anden følelse af at gå ind og købe et par sko fra Chanel eller et par sko fra H&M. Det vil jeg ikke, men ja. Ja. Jeg hedder Mathilde. Og jeg hedder Sofie Amalie, og vi kan godt lide at shoppe. Dyre ting. Dyre ting. Du skjuler, hvor mange penge du egentlig bruger på shopping for dine venner og familie. Med venner, der er ikke noget problem. Der er sgu ligeglad. Med min mor og far, der pynter jeg lidt på det. Ja, men jeg gør også tit det. Altså sådan, så siger jeg for eksempel, at de her støvler har kun kostet 5.000, så har de måske rigtig kostet 8. Ja, fordi så tænker jeg, så er det lidt mere okay. På sko, ja, det har jeg også gjort nemlig. Vi har købt to på en dag, så var min far sådan, hvor mange penge han har brugt. Ja. Så sådan pynter jeg lidt på det. Ja, ja. Andre synes, at de lever et overfladisk liv. Ja. Ja. De synes, at man virker snobbet arrogant, fordi man har de her vaner, som man har. Jeg altså, tror folk også tit, at man sådan sugar dater, og man bare får alt for æret, selvom man egentlig ikke gør det, men det handler bare om sådan prioritering. Det er ligesom folk, der bruger mega mange penge på computerspil, så er det ligesom at købe en taske. Det føler jeg. Lige præcis. I har købt jeres venner? Nej. Så havde jeg fandme fundet nogen, der var bedre. Nej. Ej, det har jeg ikke. Nej, jeg har selv ikke købt mine. Også fordi mange af mine venner går faktisk slet ikke op i dyre ting og sådan noget, som jeg gør. Det gør mine overhovedet heller ikke. I bruger alle jeres vågne timer på Instagram. Nej. Jeg tror, jeg tænker hele tiden i Instagram sådan, nu tager jeg det her tøj på, fordi så kan der være et fedt billede her, hvor jeg skal hen. Ja, det er faktisk rigtigt. Ja, altså sådan, ret i. Jeg tænker virkelig meget over det. Jeg vil aldrig tage på café, der havde grimme borde, for eksempel. Det vil jeg godt. Nej. Marmor. Ja, marmor. Lige præcis. Nemlig. Altså, man bruger jo også tid på at redigere billeder, eller du ved sådan, lige gør dem lidt krænk. Lyset skal op. Ja, jeg prøver det faktisk altid lidt ned. Nej. Så jeg bruner. Nej, fordi så skal du bare sætte farvemætningen op, så bliver du brun. Jamen, så synes jeg bare, man ser lidt orange ud. Men det er ikke sådan, at jeg sidder på Instagram hele tiden. Nej, det gør jeg fandme heller ikke. Nej. Dit humør afhænger af, hvordan det går på dine sociale medier. Er det altså rigtigt? Ja. Helt sikkert. Hvis man lige poster et billede, og det er klart, det er super godt, ja, så kan man blive lidt deprimeret. Ja, man har lyst til at slette det. Ja, ja, så det gør jeg altid. Din shopping er din trøstespisning? Nogle gange. Jeg kan godt lide at shoppe, når jeg sådan føler mig lidt nedtrykt. Hvis jeg føler mig ensom, så shopper jeg. Jeg har det, når jeg er i godt humør. Nu skal du lige treat yourself. Og blah, blah, blah. Jeg tror, jeg gør det begge dele. Når du har fået en god karakter, så man sådan... så må jeg godt forkæle mig lige selv. Præcis. Ja, det er rigtigt. Den er god. Den livsstil, I har nu, er uholdbar. Jeg tænker, den er holdbar også, fordi at vi jo prioriterer, som vi gør. Jeg har ikke taget nogen lån eller gjort noget for ligesom at... Altså, så spiser jeg risengrød i stedet for... Gør du det? Ja. Så spiser jeg rugbrød og risengrød hele måneden, hvis det bliver ikke råd til. Jamen, det er min livret, jeg elsker det. Så er det altså risengrød, og så kan jeg flashe det andet på Insta. I er født med en guldske i røven. Åh, den har jeg hørt mange gange. Også mig. Men det er altså ikke rigtigt. Nej. Jeg vil da sige en sølske. Ej, nej, det. Så min far, han vil aldrig nogensinde give mig noget, fordi han ville synes, det var totalt åndssvagt. Men så hjælper de jo en på en anden måde. Jamen, det er også altså, det. Så er de der altid for mig og sådan noget, så det, som er vigtigere, synes jeg, end at skulle få ting. Det, jeg gerne vil have og opnå i livet, det må jeg sgu selv tage. Ja.